Det var et meget fedt sted, vi var, ikke? Jo, meget specielt sted, men jeg kunne godt tænke mig på igen. Hvem var? Den er fin. Lidt væk. Jeg skræmte den lidt. Ja, det gjorde du. Du kommer også ret hurtigt frem, ikke? Jo. Men det er så her, du bor. Ja, det er dernede. Jeg ved ikke, jeg synes, du er rigtig sød. Jeg ved ikke, skal vi skulle gøre det igen en dag? Så kan du også få din revanche. Det ved jeg ikke, hvad du siger til. For satan! Au, for helvede!